Jamen, goddag derude. Brise her, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Jeg ved ikke, om jeg skal sige reklame. Det er reklame for mig selv, for jeg har glædet mig sindssygt meget til den her dag, hvor jeg endelig kan præsentere / lancere noget helt nyt derude til mange af jer, som godt kan lide at lære ting med en fodbold. Om det så er tunneler, om det er tricks. Som det er spark på mål. Whatever, så har jeg altså startet mit eget akademi op, mit eget online akademi. Så det vil sige, at man kan klikke ind på briseakademiet.dk, og så kan man få et medlemskab derinde, hvor man kan lære næsten alt med en fodbold, i hvert fald over tid. Lige nu er alt ikke derinde endnu, det vil sige, alle videoer er ikke derinde endnu, men hver uge der kommer vi til at poste nye videoer derinde. Lidt ligesom det er filmet her på YouTube, det er altså bare læringsvideoer, altså hvor man ligesom går lidt mere i dybden, og man kan se ting i slow motion. Så det vil sige, hvis der er et trick, du godt vil lære, jamen så kan du se det i slow motion og spole frem og tilbage, så du virkelig kan finde teknikken. Så det håber jeg selvfølgelig, du vil gå ind og tjekke ud briseakademiet.dk. Jeg har filmet rundt i hele verden, selvfølgelig ikke alle lande i hele verden, men jeg har været på Bahamas, Maldiverne. I 2019 har vi filmet simpelthen så meget til det her akademi, og det er så først nu, at vi får det op. Vi har haft en del tekniske problemer inden. Jeg vil ikke lancere noget, før jeg ligesom var sikker på, at alt var i orden, men det er det altså nu. Så nu kan du altså lære stort set alt med en fodbold. Ikke alle kategorier åbne op endnu. Vi har valgt at starte ud med tricks og med lidt tunneler og så lidt ground moves, da det ligesom er mange af de ting, vi kan lave i de tider, vi er i lige nu. Og så kommer skud og en masse andet lidt løbende, og der går altså ikke lang tid, før det kommer, så der kommer så en masse forskellige ting. Så kommer vi også til at lave en kategori derinde, der hedder Brise FC, hvor man så kan lære alle de her spillere, som er med på holdet. Det kan være noget saksespark, det kan være nogle skud på mål også. Der er en masse blandet, blandt andet den her rigtig fede finte, Morten Haulund har lavet i en futsalkamp. Der er så mange ting, man kan lære derinde, og lige nu ligger der måske mellem 30 og 50 videoer, men om 2-3 år, så satser vi på, at vi har måske 200 videoer, 300 videoer, hvor man bare kan lære alt med en fodbold. Så det her, det bliver ligesom Danmarks fodboldsted online, hvor man kan lære alt med en fodbold, selvfølgelig over tid. Hvis du synes, det er fedt, vi har startet akademiet op, jamen så like gerne video nu. Det vil vi sætte stor pris på, så vi kan sprede budskabet ud og få så mange i gang med at spille fodbold som overhovedet muligt. I hvert fald lege med fodbolden, og blive så på græs, på asfalt, ude i baghaven, whatever. Det betyder ikke så meget for mig. Det vigtigste er bare, at man har det sjovt med fodbold. Der er flere måder, man kan blive medlem på. Vi har tre medlemskaber derinde. Vi har et abonnement til 69 kroner i måneden, og det er ikke det billigste, for det billigste er jo faktisk, hvis man køber et års abonnement til 599 kroner, så har man adgang til alle de her videoer i et helt år. Så det skal man ikke rigtig tænke på noget. Man skal ikke tænke på at betale hver måned, men man betaler bare det her ene beløb på et år, og så har man adgang til det hele, og så kan man frit lege og træne de ting, man ligesom har lyst til. Så kan man også betale 69 kroner i måneden, hvis man gerne lige vil se det andet, og hvis det ikke er noget for en, jamen, så kan man jo bare melde sig fra, så har man jo ikke brugt så mange penge på det, kan man sige. Men hvis man ved, at man gerne vil bruge det i længere tid, jamen så er det jo billigere at købe det for et år. Så har vi det tredje medlemskab, som er et VIP-medlemskab, som selvfølgelig koster lidt mere, og det kan I selvfølgelig tjekke ud inde på siden. Ikke meget mere, men det koster alligevel lidt mere, men det man så kan der, det er, at man får mulighed for at kunne sende mig video, man får mulighed for at kunne kommunikere med mig. Jeg vil kunne hjælpe dig derude med at komme i mål, om det så er tricks, tunneller, spark, finter. Altså hvis du har noget, du gerne vil lære, så vil jeg give dig mine tips og tricks og min hjælp til at ligesom at kunne lære dig det. Det vil sige, at du kan sende mig en video, så kan jeg sende en video tilbage, hvor jeg ligesom svarer på dine spørgsmål og fortæller dig, hvad du kan gøre bedre. Så man ligesom hele tiden har den der dialog med hinanden, så man ligesom får mig som sin online personlige træner, og jeg kan hjælpe jer godt på vej. Og hvis man bliver VIP-medlem, jamen så får man selvfølgelig en masse fordele. Der kommer nogle live sessions, og der kommer også nogle events, man kan komme med til, hvis man bliver VIP-medlem. Det er klart, med den situation, vi er i lige nu, så bliver det i hvert fald ikke lige nu, at de her events de kommer, men lige snart der bliver åbnet helt op og sådan noget, jamen så skal vi da i gang og komme ud og spille en masse fodbold sammen. Så der er nogle fordele ved at blive VIP-medlem også. Vi vil gerne gøre det billigt, og gerne gøre det, så alle sammen kan være med, i stedet for at det kun er dem, der har penge, der ligesom kan være med. Mit mål det er også at kunne gå ud og gøre en forskel her i Danmark, og kunne
kunne hjælpe så mange som overhovedet muligt til at komme ud og lege med bolden og vise, at fodbold er så meget mere bare end at score mål og vinde titler, men at det hele handler om at have det sjovt med bolden. Så derfor så er der altså noget for alle sammen, så alle sammen kan være med ind på akademiet. Så jeg håber selvfølgelig, at du har lyst til at lege med. Så klik gerne ind på briseakademiet.dk. Der ligger selvfølgelig link nede i beskrivelsen, og så kan du se, om det er noget for dig. Og der er jo ikke nogen, der siger, at du skal tage beslutningen lige nu, men altså, hvis du gerne vil være med på akademiet med det samme, jamen så kan du selvfølgelig gå ind og melde til, men i sidste ende, så er det jo helt op til dig, om du har lyst til at være med. Og så har vi også Brise FC, som mange af jer jo nok har set en masse til, i og med, at vi har postet så mange videoer med det. Det er faktisk lige nu muligt at kunne støtte Brise FC, eller det vil sige købe de her trøjer, vi har på, ligesom man kan med FCK og Brøndby i Midtjylland, jamen der kan man også købe det her spillersæt, så kan man faktisk godt købe det her sæt, vi bruger lige pt. Meningen er jo selvfølgelig, at om et år eller lignende, jamen så får vi lavet noget helt unikt spillersæt. Men det er altså det, vi bruger lige pt. Brise FC, så hvis du kunne tænke dig det, jamen så kan det altså også købes ind på briseakademiet.dk. I kan jo bare klikke ind og se meget mere til det. Og så har vi også lavet sådan en akademitrøje her til dem, der synes, det er fedt at være en del af akademiet og tænker, at man gerne vil støtte akademiet også, måske lidt ekstra, eller bare synes, det er fedt at have en trøje, som man ligesom føler, man er en del af det, og kunne bruge den, når man træner derhjemme, eller hvor du nu end træner med bolden, og kunne sende mig video ind, whatever, så kan man altså også få fat i sådan en trøje herinde. Der er begrænset antal derinde, og det er jo selvfølgelig, fordi vi ikke ved, om det her det bliver en kæmpe succes eller ej. Jeg håber da, at det bliver en stor succes, men altså om der er 10, der gider at købe en trøje, eller om der er 100 eller 1000, det ved vi faktisk ikke. Så der er faktisk begrænset pladser med trøjen her. Det er selvfølgelig også med VIP-medlemskabet, der er selvfølgelig også begrænset pladser. Det er klart, hvis der er 5.000, der melder sig på VIP, jeg kan nok ikke sidde og svare 5.000 hver eneste uge eller hver eneste dag. Jeg kommer til at sidde og svare hver eneste dag, men 5.000, det er lige lovlig mange. Så der er selvfølgelig begrænsede pladser, så der skal man selvfølgelig være hurtig sammen med trøjerne. Ellers så må man vente til næste gang, hvis det nu stikker helt af, så bestiller vi selvfølgelig noget nyt hjem hurtigst muligt, så alle sammen selvfølgelig kan være en del af det hele. Det er selvfølgelig også fedt at se, hvor mange der giver den gas med bolden, og hvor mange der rent faktisk gerne vil med på Brise FC. Det er selvfølgelig ikke helt nemt bare at komme med på holdet. Man skal vilje give den gas i en længere periode. Akademiet kan selvfølgelig også være et sted, hvor man finder lidt inspiration til ens træning og kan lære en masse ting, så man forhåbentlig på et tidspunkt bliver så god, at man kan blive en del af projektet Brise FC, så man kommer ud og motiverer og inspirerer rigtig mange andre. Det er selvfølgelig ikke et krav, at man er med på Brise Akademiet for at komme med på holdet. Det kan være en hjælp, men det er ikke et krav, så man kan sagtens klare den uden, hvis man ikke føler for at være med. Men jeg tænker, det var alt for den her video. Jeg håber, I har nydt den. Like den selvfølgelig gerne og klik ind på briseakademiet.dk og abonner selvfølgelig også gerne på kanalen her og Brise FC's YouTube-kanal og følg os på de forskellige sociale medier. Men altså, jeg håber, I får en fantastisk dag, og så ses vi på briseakademiet.dk. Og hvis ikke, jamen så ses vi da bare i den næste YouTube-video. Ha' det godt.